Hej, mit navn er Sultan, og det er mit hjem. Velkommen til. Vi starter med køkkenet. Det er ikke det største køkken i verden, men der er alt, jeg skal bruge. Her har jeg en ovn og kogeplade. Der er god skabsplads her. Og igen, fordi jeg ikke har så mange køkkenskabe hernede, så har jeg købt sådan en lille reol til ekstra ting. Mit yndlingssted i min lejlighed, det er min musikalske hjørne, hvor jeg kan indspille eller bare afstresse. Her har jeg heldigvis plads til et stort klaver og 4 guitarer. Så følger der også et stort skab med lejligheden, som egentlig kan rumme rigtig, rigtig meget. Så er der en seng, hvor halvdelen af mit liv foregår. Fordi der er ikke super meget plads i min lejlighed, så bliver jeg nødt til at købe en seng, der har lidt ekstra plads. Så går vi videre til mit arbejdssted, /gamingsted, /lektiested. Her har jeg min computer med 2 skærme, som er en game changer, når man skal lave opgaver. Det er mit badeværelse er egentlig ret stort i forhold til de kollegaer, jeg har boet i før. Egentlig meget godt badeværelse, ikke noget at komme efter. Som sagt, så bor jeg på denne kollegiet, og det er det bedste sted, jeg nogensinde har boet i. Vi har et super lækkert socialt liv her, og rigtig, rigtig mange sociale arrangementer. Og vi har for eksempel et fælles fitnessrum, hvor vi har alle de maskiner, man kunne have brug for. Så har vi også et studie-læserum. Tak fordi I kom forbi, og på gensyn.